Det der, Søren, det er altså... Det er seriøst, det der. Bare tage det roligt. Hvad vil du tro, der er tilbage af meter, så? Så har du fået ned ved bunden. Åh, for helvede. Det bliver censureret væk. Bare rolig, Hylle. Vi skal ikke snakke om, du har drukket halv flaske vodka i går. Det er ikke, det klipper Kenny væk. Der er ingen problemer. Det klipper jeg væk, måske. Godt. Vi kan bestikkes til hvad som helst. Det er ikke så længe før, der knudte din kæbe, hvad hvis der er mere på de store tårer, så er det for dig sjovt, altså. Ja, så kommer der en stor fyn, og vi bliver her, siger ja, du. Ja, så skal jeg nok. Tur. Altså, vi har fået 6 fløner, det må sgu da være rigeligt. Synes jeg, vi skal koncentrere os om nogle andre arter? Rødfisk eller sådan noget? Måre. Men det er ved at fiske ude igen i havnen. Ja. Arh, der er sindssygt marmut, mand. Søren, det er personligt, den der. Det er personligt. Det er en 20'er. Det er personligt, Søren! Yep. Ui! Ui, personligt til Søren! Det er en 20'er! Den er mere end 20! Ej! Perfekt, Søren, mand! Perfekt, Søren, mand! Den, mand! Det er god nok dig, mand! Så lykkes det for dig! Dejligt! Hold da kæft, mand! Er det ikke så tykt, man kan have langt? Det er perfekt, det der, Søren.